Godmorgen. Hvorfor har I kage med? Hvad er det for noget? Vi skal have kage med. Nå, I lærer os at have noget vektorer. Og det skriver vi. Der har vi selvfølgelig nogle... Hvorfor har jeg aldrig nogle tusser, der virker? Det kan ikke. Jeg kan lade have nogle tusser, der virker. Nå, jeg viser det bare på tavlen. Hov, kan jeg ikke lige løbe noget strøm?